lyset over badehotellet. Kreative tanker. Mine børn i nærheden. Og tid til at være mor. At vise mine smykker frem gør mig glad. At tage mine børn i hånden gør mig lykkelig. Når vi sidder der med den smukkeste udsigt, griner og bare er sammen, er det for mig som mor den bedste dag. Til Morsdag kan du spare 500 kroner på et Christina Lederarmbånd med Morsdag Charm i ægte sølv.